Voilà. Jelenek! Leg den selv, Maja. Ja! Maja, vil dommer han lagt ned i mål. Ja! Sådan der, Maja!
Det er nok til dig. Ja, videre, kom! Jeg er clear! Om at modtage jeres velfortjente hyldest efter en finale sejr på 3-1. Tillykke, Borgen. Tillykke, Vildbjerg. Tillykke til klubben, til ejer, til valget, til spillere. Og til personen for... We are the champions. We are the champions.